Nå, det er blåbær. Kommer I lige ind, så vi kan snakke om, hvordan julen og julekalenderen er gået? Lige om lidt. Jeg sidder lige og ser tegnefilm. Den er meget sjov af den. Er det ikke okay, eller hvad, far? Jeg skal lige se det færdigt, for den slutter lige om lidt. Det er så også kun 12. gang, du ser den. Det er også okay. Gå med, med at spise lige en kik, som nisserne er lagt. Hvad siger du? Nisserne? Ja, jeg tror på nisser. Ja, julen bringer glæde og kærlighed. Kærlighed. Jeg elsker kærlighed. Begynder I nu igen med jeres kærlighed? Ja, det kan du da også godt have, Arne, hva'? Ja, med kun lige små bidder, da. Hvad synes I om julekalenderen i år? Vi synes, det var sjovt. Sikke en enighed, hva'? Sjældent set, da. Jeg synes også, det var sjovt, og det var hyggeligt. Ja, far. Skal vi lave det igen i næste måned? Det er kun jul én gang om året. Happy New Year.